Davis. I must investigate and see what you did. I'm in the water, I can tell you that much. As you can see. And I don't have no car. I see. Jeg smider over på toppen af den her. Og jeg kan se en chopper. Hey man. Ej, fuck! What are you doing? Nothing. Og jeg ramte noget, og så døde jeg. Brilliant. Jeg spawner relativt tæt på dig, tror jeg. Jeg skal bare have mig en bil. Jeg hoppede lige op i luften. Stod op på pælene og hoppede lige op i luften. Hvordan blev du skift med en motorcykel? Hurtigt. Jeg tager bare en bil. Okay, jeg skal lige finde ud af hvor du er. Hvor du er henne. Hvilken du er, Dan? Old man cap. Min telefon ringer 2 sekunder.